Vi kommer fra Syvkanten af, og vi vil bare ønske jer rigtig glædelig jul, fordi I sponsorer os blandt andet, og fordi I bare bakker så godt op i Varde omkring, hvad vi foretager os. Så vi kan stadigvæk kalde os Danmarks største amatørteater. Det er slet ikke så dårligt. Tak for sangen. Ja, tak. Og her er lidt julegave fra os. Tak. Som vi har lavet sammen med kasernen. Så kan I nok gætte, hvad det er. Det kan vi næsten nu. Studere lidt nærmere. Ja, det tænkte vi nok. Ikke for meget. Ikke for meget. Tak for sangen. Vi ses. Hej hej. Det er jul, og det var fint.